Det bliver Nikolaj glad for. Kom så højere. Jeg nogensinde kommer til at sige. Ja. Værsgo. Tak. Tilbage til den meget lækre stilling her. Kom nu. Eller bare fordi han er så tynd, at han får det indendørs? Kasper. Hvad? Det ved jeg ikke, tror jeg. Kasper. Ja. Han har også det er sjovt, at vi bare får ind ad banen. Det er egentlig det. De er blevet lappet allerede. Ja, jeg er nemlig det. Kom nu, Nicolas! Det er så sjovt, at dem der... Det er nok det eneste, jeg nogensinde har set det der. Hvis de ligger for, så tager de yderbanen. Hvis de andre ligger bag, så tager de inderbanen. Det virker totalt underligt. Ja, men når man kommer... Nej, det er også, som man plejer. Nej, man plejer at gå efter at få inderbanen. Nej, man gør ikke. Jo, du gør. Nej, det gør man ikke. Jo, du gør. Jeg kan godt klare, som bare at sige til bilen. Nu skal jeg passe på, for I kører med større drenge, så I skal tage yderbanen. Det skal man jo ikke. Det er da lynligt. Nej, yderbanen er jo... Ja, udendørs, ikke? Men indendørs, der kommer jo efter på yderbanen. Det er jo simpelthen rører så meget ud. Så er det jo det bedste, det er ideallinjen, man skifter fra, hvis man ligger etter. Det skal de i hvert fald normalt være. Godt, Nicolas. Hvorfor er de nu kommet ud og tabt i skift igen? Zoom! Den er til dig, Nikolaj, hvis du nogensinde afspiller det her igen. De laver australsk, eller hvad fanden det hedder, det der skift. New Zealand skift. Det duer ikke. New Zealandsk. Kom nu højere. Måske skal den bare lige være nedad. Sådan. Ting der. Ja. Det kan smile. Hvor er det nice. Og selv kære sig, at der er så mange hold, og der er egentlig kun 2 hold, der konkurrerer. Ja. Kom nu, Nicolas. Kom sgu da igen der. Ja, godt. Du må ikke sige godt, når de andre har dårlige skift. Nej, men jeg kigger godt til det. Det er ikke de andre. Høj, han er disket. Hvad lavede det? Han kørte uden for kejlerne. Ja, han gjorde. De disker vist kun, hvis man får fordel af det. Ja. 8 omgange. Skulle de have omgange med? Jeg synes, det er meget sygt, at de faktisk kunne gøre det. Han smiler bare live. Hvem? Nicolas. Nå, nice nok. Du skal også passe på, at de ikke mister den. Ja. Altså så langt foran er de heller ikke. Ikke se Nicolas. Hvem har ham? Han smiler. Men de er ikke langt fra. Nej, men stadig. Ja, det er ret cool. Det er sjovt, at Nicolas kører i zonen, fordi så er den slet ikke sådan til at få fat i. Kan du huske, da han kørte på Slagelse og kørte time trial, der hvor vi stod op der med tiden, den duer ikke. Ja, så kørte han videre. Det var helt fedt. Og så når han havde kørt den færdig, og stod sådan, yes, så Nicolas, vi stod op på dig i 20 sekunder. Tiden duer ikke. Kom nu, Nicolas, gå til den! Og de Mikkel stod allerede klappet. Show off. Det var med vilje, de gjorde det bare for at gøre det lidt sejere. Sådan, 26 sekunder tilbage kan optage, så er der ikke mere.